Velkommen til en Tænkehatten video. I dag tager vi et kig på 10 ting, der er mere beskidt end dit toilet. Dette betyder, at vi i dag tager et kig på et par forskellige ting, du højst sandsynligt har været i kontakt med på et eller andet tidspunkt i dit liv, som nok er meget mere beskidte end dit toilet. Og mange af de her ting har du kontakt med næsten hver dag. Vi kan alle blive enige om, at et toilet ikke lige frem er det mest lækre og rene sted i verden, men ofte er vores toilet langt renere end mange andre ting, vi render og ruder med hver dag. Så hvis du har lyst til at vide, hvilke beskidte ting du har kontakt med, som er langt mere klamme end dit toilet, så skal du helt klart se med i den her video. Men lad mig da ikke spilde mere af din tid, så lad os komme i gang med videoen og starte listen over top 10 ting, der er mere beskidt end dit toilet. Vi starter listen ud med elevatorknapper. Du ved, de der knapper, der er i elevatorerne, som man klikker på, når man skal til en anden etage. Ja, dem. De kan nemlig være op til 40 gange mere beskidte end et toilet, hvilket siger en del om, hvor klamme de knapper egentlig er. Og når man egentlig tænker over det, giver det ret god mening, da toiletter faktisk ofte bliver gjort rent, men jeg tror ikke, jeg har lyst til at vide, hvornår de knapper sidst er blevet gjort rent. Det er tit noget, man ikke lige tænker over, hvilket rigtig mange af de her ting på den her liste er, da man ikke lige frem ser dem og tænker, øj, det er da godt nok beskidt. På 9. pladsen er tandbørster, eller måske din tandbørste. Den her havde du nok ikke regnet med at se på den her liste, og du er nok også lidt ked af at se din tandbørste på den her liste. Det var jeg i hvert fald, da jeg fandt ud af, hvor klamme vores tandbørster egentlig kunne være. Vidste du, at når du skyller ud i toilettet, kan der flyve små partikler fra toilettet op til 6 meter væk? Ja. Så hvis du er en af de mennesker, der har tandbørsten stående ved vasken, så har jeg ondt af dig. Samtidig med det er tandbørster tit en smule fugtige efter de har været brugt, og derfor er de det perfekte levested for alverdens bakterier. Derfor er det også godt at skifte sin tandbørste ud en gang imellem, måske hver tredje måned eller noget af den stil, alt efter hvor godt man opbevarer den. Næste på listen er lyskontakter, som er de her fantastiske ting, man lige kan klikke på, og så, whoopty, så er der lys. Desværre har folk en tendens til at glemme at holde dem rene, fordi man ikke ligefrem tænker på, at de bliver beskidte. Men de bliver skam beskidte, fordi vores pølsefingre, der er rørt ved alt muligt, render og klikker på dem, hvilket skræmmende nok ofte gør dem mere beskidte end et toilet. Ikke ligefrem det mest charmerende, så måske vi skulle blive bedre til lige at gøre dem lidt rene en gang imellem. På 7. pladsen har vi menukort på restauranter, hvilket er de her fantastiske ting, man kan sidde og kigge i og finde ud af, hvad man skal have at spise. Alle elsker det. Der er intet bedre end at kunne finde noget lækkert at spise. Men det er lidt komisk, at vi sidder og ruder med noget, der er så beskidt, inden vi skal til at spise. For menukort kan nemlig snilt være op til 100 gange mere beskidte end et toilet. Ja, du hørte skam helt rigtigt, op til 100 gange mere beskidte. Hvor tit tror du lige, at menukortene bliver vasket? Nok ikke ligefrem særligt tit de fleste steder, man spiser. Det er bare... Whoopty, det næste i rækken er dørhåndtag, hvilket er noget, der kan være utrolig svært at undgå at røre ved, især fordi dørhåndtag er over det hele. Rigtig mange mennesker rører ved dem, rigtig mange mennesker er ikke så gode til at vaske hænder, rigtig mange mennesker sveder, og rigtig mange mennesker har rørt ved noget beskidt. Derfor kan man ikke være særlig overrasket over, at dørhåndtag virkelig er beskidte, og at de er langt mere klamme end et toilet. Igen er det meget det her med, at man ikke lige tænker over det, og derfor bliver dørhåndtag tit overset og ikke altid gjort lige godt rent. På 5. pladsen er din telefon. Jeps, jeg sagde det. Din telefon er højst sandsynligt mega ulækker. Ked af at være den, der skal fortælle dig det. Mobiltelefoner kan være mere end 10 gange mere beskidte end et toilet, og i de værste tilfælde kan de være langt mere end 500 gange mere beskidte. Hvilket er utroligt klamt, især når man tænker på, at folk tit holder dem op mod deres ansigter, og bare generelt, at folk tit bruger dem samtidig med, at de enten spiser eller laver andre ting, hvor man helst ikke vil være alt for beskidt. Grunden til, at mobiler er så beskidte, er, at folk hele tiden bruger dem, rigtig mange bruger dem endda også, imens de sidder på toilettet.
Samtidig med er det ikke særligt tit, at folk lige gør deres mobil ordentligt rent, så derfor er de bare en stor bakteriebombe. Det næste på listen er dit tastatur, eller rettere sagt dit computertastatur, til alle jer, der sidder og ser med på en computer. Du sidder nok nu og kigger lidt på det. Måske indser du, at det ikke ligefrem er det reneste eller mest lækre i verden. Men du tænker, at det kan da ikke være mere beskidt end et toilet. Det kan det ikke. Det vil da bare være for klamt. Jeg er ked af at skulle sige det her til dig. Især fordi jeg selv har lavet den her video med et tastatur. Men et computertastatur kan være op til 200 gange mere beskidt end dit toilet. Og ofte er din mus heller ikke meget renere. Og jo flere der bruger musen og tastaturet, jo mere beskidt er det ofte. På tredjepladsen har vi fjernbetjeningen, hvilket er en af de værste og mest beskidte ting, der ofte er i et hus. Fjernbetjeningen bliver stort set aldrig gjort rent, men alligevel sidder vi med dem og spiser vores hyggelige snacks, imens vi sidder og ser, hvad de nu end har besluttet at sende i TV'et i dag. Heldigvis ser unge mennesker ikke så meget fjernsyn mere, fordi, ja, der er ikke rigtig noget, der er værd at se det alligevel. Men det ændrer ikke på, at fjernbetjeningen bare er utrolig klam. Prøv at tænke over det. Hvornår har du sidst set nogen gøre en fjernbetjening rigtig rent? Hvis dit svar er aldrig, så er du skam ikke alene i verden. Næste på listen er tæpper, hvilket især gælder for gulvtæpper eller andre former for tæpper, hvor vi har vores beskidte fødder eller sko. Det kommer nok ikke som et stort chok for nogen som helst, at et tæppe kan være utrolig beskidt, eftersom vi render med vores beskidte fødder eller sko på dem. Tæpper er nemlig ofte mere end 700 gange mere beskidte end et normalt toilet, og skræmmende nok kan de være langt mere end blot 700 gange. De kan snildt være over 1000 gange mere beskidte. På førstepladsen er penge. Vi alle elsker dem. Der er i hvert fald ikke særlig mange, der ikke gider have penge, og de er desværre ret nødvendige i vores liv. Penge bliver byttet rundt mellem alverdens mennesker, og derfor kommer penge også i kontakt med nogle lidt mindre lækre ting. Hvilket gør, at de er fyldt med alverdens bakterier, og at man kan finde rester af blod, stoffer, lort og andre mindre charmerende ting på dem. Derfor er det en god idé at huske at vaske sine hænder, efter man har været i kontakt med dem, da de faktisk er utrolig beskidte. Penge er dejlige, men de er virkelig også klamme. Så kom vi gennem hele listen af 10 ting, der er mere beskidt end dit toilet. Blev du overrasket over nogle af de her ting, der var mere beskidte end dit toilet? Og hvad var det, du blev mest overrasket over? Smid gerne en kommentar med det nede i kommentarfeltet. Ellers var det alt, jeg havde for denne gang. Hvis du har en videoidé til en video, du gerne vil se mig lave, så skriv det ned i kommentarfeltet. Ellers så måske jeg gerne smide et like og klikke på subscribe-knappen. Og glem nu ikke lige den lille klokke, hvis du gerne vil se flere af sådan nogle videoer her. Ellers så kan du også følge mig på diverse sociale medier som Snapchat, Instagram og Twitter, og selvfølgelig min Discord. Samtidig med kan du også vælge at blive en superhat, hvis du har lyst til det. Intet pres. Du får seje smileys. Links til det hele er nede i beskrivelsen. Tak fordi du så med. Vi ses forhåbentlig snart igen, og pas godt på dig selv.